Hej, velkommen til Bakkegårdsvej i Gårdslev mellem Fredericia og Vejle. Her opfører Birk Ejendomme 71 nye rækkehuse til udlejning. Vores huse kendetegner sig ved et godt, stort, funktionelt køkken-alrum. Fra stuen er der adgang direkte ud til egen private terrasse. Vores køkkener er fra HTH og indeholder fuld hvidevarepakke, opvaskemaskine, komfur, emhætte, køleskab, fryser, samt forberedt med stik til mikrobølgeovn og ovn oppe i højden. Vores lyse lofter sikrer en god, behagelig akustik i husene. Der er lyse egetræslaminat gulve, der giver boligen et let look. Indlagt er fibernet, så du kan vælge en hvilken som helst internetudbyder. Gode, store badeværelser, samt en funktionel entré med skabe til hele familiens overtøj, samt vaskemaskine og tørretumbler. I vores boliger er tilladt op til 2 husdyr efter aftale med udlejer. På Bakkegårdsvej i Gårdslev mellem Fredericia og Vejle opfører Birk Ejendomme 71 huse til udlejning. Indflytning fra 1. december. Se mere om de 2-5 værelses huse på birkejendomme.dk. Vi afholder ofte åbent hus. Kig meget gerne forbi og se vores fine huse. Du er også altid meget velkommen til at ringe os op. Vi træffes på telefonen.